står nu her ved Lunderskov Efterskole, hvor der for nogle uger siden skete en vild crime. En elev ved navn Bertil overfaldte 2 filmskabere, og jeg står her sammen med Christoffer. Med PH? Med PH, ja, som var der, da det skete. Og jeg vil gerne interviewe dig lidt, mens vi bevæger os over mod området, hvor det skete. Ja, ham kameramanden, han var halshugget. Alle lemmerne var skåret af. Det lyder voldsomt. Det er det værste, vi har set i over 20 år. Ja. Så der er sådan en stain, eller hvad? Mange stains. Hvad så, Christoffer? Ja? Er du sådan en vild politimand? Har du sådan nogle syge historier eller sådan noget? Jo, men jeg har da i hvert fald en. Der skete det, at det var en aften inde i midten af København. Det var nemlig nogle kinøjser. De så meget farlige ud og var jo en fare for alle. Så jeg plukkede dem alle sammen. Barnet og den ældre herre. Og så babyen. Babyen? Babyen. Han tager sit job virkelig seriøst. Man kan ikke finde de der små fejl ved ham. Indtil jeg så hører om sådan en lidt crazy historie, han fortæller. Altså, hvad fanden? Hvorfor fuck skyder en kineser? Hvad er det, han har med det? Altså, de er vel sgu da også mennesker, altså, hvad sker der? De kommer bare ned fra Asien af. Ching chong hong. Politiet sagde bare, jamen vi skifter bare dit navn, og så er det fint. Og så sætter vi dig herhen i stedet for. Christoffer, kan du forklare lidt om det der våben der? Hvad er det for net? Det her våben. Ja, ser du den Mark 15 Havoc Mega Assault Rifle? Perfekt til at skyde alle de kinøjser. Det var fucking fedt. Mega Havoc Assault Rifle. Hvor mange har skudt med den så? Jeg har ikke tal på det længere. Skal vi gå ind nu? Vi er der nu, nemlig. Ja, det kan vi være godt. Vi står nu ved the crime scene, hvor Bertil han dræbte de 2 kameramænd. Det var herinde, det skete. Faktisk lige her. Lige der? Ja, så lå liget her. Men der var ikke så mange lemmerne, der sad fast længere. Ja, der lå en fod derhen, og den anden fod, den fandt vi slet ikke. Jeg tror, han har en ting for fødder. Og så var hovedet helt herhenne. Lige i hjørnet af sæderne der. Og der var blod ud over det hele, og sådan virkelig forfærdeligt, altså. Døde dele over det hele. Det var vildt nok. Det var en vild oplevelse. Skal vi gå ind og få noget kaffe? Jeg har hørt, der er kaffe i spisesalen. Jamen lad os gøre det. Hvad? Han ser sgu da bekendt ham. Han ser virkelig. Det skulle da Bertil, det der. Er det Bertil? Satan, mand. Please, det må være. William, kom for satan. Mig og Christoffer, vi er på vej ned og få kaffe, og så ud af det blå, så kommer Bertil simpelthen frem lige mod os. Det var voldsomt at høre alle de høje skud der, og ja, jeg var slet ikke mig selv. Ja, han ender jo med at slå den gode politimand Christoffer ihjel. Og jeg ligger ved bevidsthed, så jeg ser godt, at han bevæger sig over mod, hvor min kameramand og lydmand, de var løbet ind på toilettet. Og så følger han efter, åbenbart. Og så kunne jeg høre nogle lidt mærkelige lyde, sådan, som om han tog dem bagfra, eller et eller andet. Der var et eller andet. Hvordan er det at gå på sådan en speciel efterskole? Altså, jeg nyder jo sådan meget at være her.
Lunderskov Efterskole, det er et dejligt sted at være. Der er selvfølgelig kritikpunkter, men der har man jo alle steder, uanset hvor man er. Kvindemenneske. Hvordan synes du ham Hjalte der var? Altså, jeg har sgu ikke lige regnet med, hvad Hjalte vil sige. Altså, Vi lider desværre af, SVS herude på skolen, spontan vietnameser-syndrom. Det sker af til, men altså igen, de små fejl er der jo på hver efterskole. Det kommer man så nok over, men de har desværre meget voldelige tendenser. De lavede noget, der hed pejgav. Det var, jeg mener, det var noget med sådan en form for russisk roulette, bortset fra alle kuglerne var lat. Ja, det var en hissig omgang, så at sige. SVS, hvad fanden var det, han kaldte det? Spontan vietnameser-syndrom eller sådan noget. Har du bare regnet med, at det var en normal efterskole, eller hvad? Ja. Så politiet blev tilkaldt. De kom både til højre og til venstre. Specielt til venstre faktisk. Det var der, de alle sammen plejede at komme fra. 58 rutebiler. Med blinkende lys. Så blev man lige vækket til det. Hey, hvem er der går med de der? Ja, det er seriøst Anton, det der. Hvad, Anton? Ja. Hvor har du været? Jeg har været i fængsel 2 måneder, men skulle have været med at blive der 1 måned for god opførsel. Hvorfor kommer du tilbage hertil? Jeg troede, du blev smidt ud. Jeg søger hævn. Hvad snakker du om? Jeg søger hævn. Og hvis de bare kunne holde deres lille, rapkæftede mund, så ville jeg ikke have været i fængsel. Jeg har ikke noget kaldenavn for dig. Fuck, kan du lige trykke gennem hurtigt? Hey Siri, hvad er mit kælenavn? Du er brækspand med suppe. Fuck, hvor bliver jeg overrasket over, at Anton kommer tilbage. Altså vil han have en dom mere, eller hvad fanden vil han? Fordi han nævner, at han vil have hævn på skolen. Så kan du godt gætte, hvad jeg har hernede i. Hvad har du dernede? Kan I huske sidste gang? Hvad er det noget du ikke må have det her, eller hvad? Du ved godt, du er i fængsel igen, ikke? Hævnen er sød. Vil han skyde alle eleverne? Eller hvad? Det er jo det, man plejer at sige. Er det sådan anti-vietnameser desinfektant, du har taget med? Det her, det får I at se. Ja, Anton, jeg synes, det er fint med dig, ikke? Ja, jeg synes bare, du skulle... Ja. Skal vi ringe til politiet, eller...? Alle sammen, råd ned på bordet lige nu. Anton! Hvad fanden laver du, din idiot? Var det ikke dig, der gav mig 0-2 i dansk? Det var sgu da bare for sjov. Snorket for meget. Bertil! Så er der problem. Vores backup politimand var jo pisse dårlig form. Jeg tror, hvis han har sådan en sygdom, hvor han ikke kan løbe mere end 30 sekunder eller sådan noget.
Slap væk for helvede! Nå, så kommer der sgu nok en træer. Er det ikke fint? Something strange